derefter, men lige så folierne skal holde sig klar. Ja, nu bliver det spændende. Vi er i øjeblikket ved at gå i startposition. Vi skal lige have hende, der væltede. Så er Ida ved at gøre klar. Ja, vi går til start. Det ser godt ud. Det ser rigtig, rigtig godt ud. Ja, den bliver liggende, den bliver liggende. Ja. Det ser sgu ud til. Vi går sgu i omspringning nu. Omspringning. Den får lidt gas herovre siden. Ja. Ja. Der er noget i posen her. Sådan. Jeg skal ikke have mere. Godt, kom så Ida. Kom så Ida. Ja, super. Ida, det var en rigtig god debut. En B-udlandet med 2 fejlfri faser, og tiden var 29.09. Det er en forløbig fjerde.